Jamen, skal vi prøve at gå hen? Og Bok, er du forberedt? Vi er fyldt med røg i bussen. Vi skal finde en lille baby. Banker I to gange på døren her, så skal okay, jeg hvordan finder vi nogensinde herhen igen? Ja, det bliver så spændende. Okay. Hvad er der nogen anbefalinger? Skal man kravle, eller hvad gør man? Det bestemmer du. Og vi ved ikke, hvor babyen er henne. Nej, vi ved ikke, hvor babyen er. Ja. Hold kæft, Bok, det er ubehageligt. Det kan jeg allerede nu fortælle dig. Fuck, kvind, jeg kan ikke se en skid. Det kan jeg heller ikke, mand. Nej, hvor er det ubehageligt. Nå, se om du kan finde babyen. Ja, Bok, er du her? Ja, jeg er lige bagved dig. Okay. Hold da kæft. Lad os prøve. Jeg går frem, og jeg søger på alle sæder. Ja, jeg holder lige en hånd på din ryg. Ja, helt bag. Hvad er den der? Åh, oh, shit, jeg kan ikke se en skid. Hvor er du henne? Hey, søger du overhovedet? Ja, ja. Når det her, før at hele brænder ud, eller hvad? Nej, vi er i gang, Ja, i fuld gang, ja. Nej. Fy for satan. Jeg kan ikke se, hvor langt er vi nede også? Det ved jeg ikke. Jeg aner ikke, hvor langt vi er nede. En lille smule hjælp. Den er ikke gemt. Den er ikke gemt. Den er ikke gemt. Ikke i den forstand, nej. Nej. Den ligger ikke på halve hylder. Den er ikke gemt. Den er ikke gemt. Den sidder garanteret på det sted. Et eller andet sted. Og den er heller ikke på toppen. Er du nede i bunden nu, eller hvad? Ja, jeg tror, vi er i bunden. Eller det ved jeg. Prøv lige at gå ned og se. Ja, for satan, nej. Og prøv lige den anden side også. Ja. Kan du finde den der? Nej, det kan jeg ikke. Fy for kan vi prøve at gå ned i den anden ende? Ja, det bliver vi nødt til. Nej, for helvede, man. Jeg kan... Oh. Jeg skal sige, det er ret ubehageligt. Det er ret ubehageligt, det her. Ja. Mm. Ja. Har du fundet en Bok? Ja, overhovedet ikke. Mærker du på sæden? Ja. Nej. Hvad er du her? Mand. Ja. Jamen, vi søger videre. Ja, vi fortsætter, så vi kan finde noget. Ja. Bok, inden vi får den rejse ud, altså. Så tror jeg, at det vedkommende er helt færdig. Man kan i hvert fald også høre røgpumpen, den kører hernede. Nå, det bliver tyk røg nu, mand. Puha. Nå, det er tyk, jeg ved. Ja. Hey, der sidder... der sidder en mand der. Oh, what? Er det dig, der er babyen? Nej. Nej. Jeg er passager. Nå, du har det godt. Ja, ja. Sidder babyen herovre ved dig? Nej, det gør den ikke. Tror jeg. Nej, det gjorde den ikke. Jeg kan heller ikke se noget. Der var en passager herinde med det lige. Kan du? Du har ikke fundet den endnu. Jeg kan overhovedet ikke se noget endnu. Jeg kan ikke se det mindste, mand. Hey! Hvad nu? Ej, jeg var sikkert ikke se. Kig på gulvet. På gulvet? På gulvet. På gulvet. Hvad er der, kan ikke endnu. Har du fundet den? Nej. Nå, hvad er det? Jeg har heller ikke fundet den endnu, mand. Du har heller ikke fundet den endnu. Nej, prøv lige at søge lidt på gulvet her. Nej, hvor er det? Nej, det var vist bare... Har du fundet den? Nej! Har du været helt op foran? Nej, jeg har ikke. Hvad for helvede, det er vel ikke buschauffører? Eller hvad? Nej, det tror jeg ikke. Nej, der er ikke noget herovre, Bok. Intet. Hey, jeg har fundet den! Har du? Ja! Hvorhenne? Her! Er det rigtigt? Jeg har den. Hvorhenne? Lige der! Yes! Hvor? Der er nogen der! Sådan der! Reddet! Yes. Hvor var den henne? Den var nede på gulvet. Den lå lige nede på enden af taget. Føj for helvede. Skal vi ikke komme ud herinde fra? Jo. Nej, hvor er det klamt. Hvor fanden er udgangen? Luft. Her! Skal du have? Kom her! Skal du have babyen? Det er den her vej. Jeg tager babyen med ud, så man kan se, at vi har reddet. Hvor er vi? Er du ved udgangen? Ja, nu er jeg ude. Har du banket? Kom ud! Føj! Fuuuh! Reddet! Det var sidste reddet! Reddet! Sådan. Jeg kan ikke forestille mig, at der er ret meget tilbage af Ida og Ejda, der sad om bag. Og så der Vigga, der ikke var bare hen og jogger på det, og så... Det er også vigtigt, at nu er du rimelig lang Bok, men at man ikke sidder for tæt på rattet. Ja. Vi har airbags. En airbag er jo 400 grader varm, når den kommer med 250 km i timen. Så hvis han sidder med hovedet der, så får han både seriøs hovedpine og 3. grads forbrænding i ansigtet. Det ser man jo nogen, der kører stadigvæk sådan. Det må man altså ikke med airbag. Jeg ved ikke, da du lærte at tage kørekort, Bok, der lærte, hvor skulle du holde hen for rattet.
Sådan her. Det er godt. Kvart i tre, fordi den kommer den vej op. Så nytter det ikke noget, du sidder okay. med hænderne op, så får du 3 gange så mange på dine hænder. Så det skal folk lige lære i dag, man skal holde kvart i 3. Det er også den ældre årgang, vi lærte, at du skal holde 10 minutter i 2. Ja. Skal man ikke være kvart i 3. Sådan. Nu giver han lidt opgave, og så evaluerer vi, når du kommer hjem. Super, vi glæder os, og jeg skal sige, at vi har sat Søren ind på bagsædet, og Søren er her fra TUC også. Han er det, der hedder Key Account Manager, sælger på gulvet. Og han er taget med for at filme det hele, så vi kan se, om du laver nogle fodfejl undervejs. Og det kan man selvfølgelig se på vores hjemmeside efterfølgende. Så Bogtestol, send en hilsen til din mor, så er det nu. Hej mor. Hey, du holder ikke engang af hende. Jo. Han har pedaler og det hele, ja. Så han er klar til at bremse, hvis det er. Og det skal du nok påregne, det får du brug for mere end en gang. Det tror jeg. Men det er min livsforsikring. God tur. Tak. Ja. Så er hans mikrofon kan nå. Nå, det kan måske ikke være det. Skal vi bare derhen? Ja, lad os bare gøre det. Hvor er det for lidt til en lille nemmere. Hvor er det, hvad jeg sidder og gør? Hvor er han stået den af? Fase 1. Ja. Jeg kører og prøver scene 1. Go. Good Ellie. Ja, good Ellie. Hvad gør du? Sammen, når jeg ikke siger noget, så fælder du bare vejen, når du kører lige ud. Yes. Det er godt. Og ellers så siger jeg højre venstre. Okay. Og vi starter med at køre til højre. Det er vel lige så formelt som en sagkyndig. Ja, det er fuldstændig, jeg kan allerede nu mindes det. Kan du huske det først? Ja, og nu er der heller ikke mange dage siden jo. Nej, men det har heldigvis ændret sig, for dengang jeg tog kørekort, der var det var nogle små magtmennesker. Jo, ja, det er jeg slet ikke tvivl om. En syningshal, eller ja. Lige sin bank, eller noget. Sådan var det også. Ja, præcis. Jo, så pænt tøj på, for min hånd i banken. Husk til venstre hernede, jeg levede at spille musik før. Hvor vi spillede til en afgående divisionsdirektør for Sydbank. Ja. Der var i lærer, der kom præsten ind og sagde, jeg tror, der er mere andre herinde i min kirke om søndagen. Det er forfærdeligt, ikke? Ja, det er det så. Det er jo vanvittigt. I dag, der siger vi da bare til dem, at hvis ikke det kan lade sig gøre, så finder jeg sgu et andet sted. Ja. Der er andet, vi sender sig. Det er ikke engang, vi sætter sig noget på i dag. Det er sæt vores bakke for. Tilbage fra 2001, lige oppe på banen har den her sang. Og nu kan jeg se, nu kommer de samme også tilbage. Yes, hello. Nu kommer fleste. Åh, hvor forsinket det er. Skal bare lade nøglen sidde i? Ja, gør bare det. Okay.